Mit navn det er Mads Heidelberg Hansen. Jeg er født den 9. maj 91. Min position det er midterforsvar eller højre bak. Jeg er født og opvokset i Slagelse. Og jeg har været lidt rundt omkring. Jeg har boet i Jylland i 4 år. Først på efterskole i Grenå, noget der hedder Hessel Gods. Og så efterfølgende på et sportsalkemi i Haderslev, hvor jeg spillede i Sønderjyske. Så spillede jeg så i 2,5 år, og så spillede jeg Kolding i halvt år. Og så har jeg så været i FC Vestjylland, min hjemby, Slagelse, de sidste 2 år, inden jeg kom herop. Ja, ved siden af fodbolden, der studerer lige pt. Jeg startede på et nyt studie, noget der hedder Multimedia Design i Slagelse. Til hverdag, der bor jeg sammen med min kæreste i Slagelse, i en lille lejlighed. Jamen, grunden til, at jeg spiller i FC Helsingør, det er jo på grund af deres spillestil især. Fordi at den tiltaler mig rigtig meget. Og jeg synes, at det er godt setup, de har heroppe, og det er en god vision, som de vil bringe ud nu her. Og det er et spændende projekt. Så jeg glæder mig til at være en del af det her, og håber, at det kommer til at gå godt.